Det må kun være inde i køleskabet 2 til 3 dage holdbart. Mm-hmm. Åben. Og den er åben. Blev den i går? Se, du ikke, om det bider ind i ørerne. Sig for så bare brug porten, hvis du ikke kan lide det. Se, det kan hun. Jeg tror, det er grisør, så du får fat i nu. Sender du den der til mig? Det kan jeg godt. Ja, det er okay, skat. Jeg tænkte med vilje, jeg har hovedet. Nu synes jeg, at herren der, eller Mar, nu synes jeg faktisk, at Odin er meget tartig mod os. Så det er Odin, der sørger for, at det sneer sådan. Ja. Jeg kan ikke spise mig fra. Jeg føler, at jeg også sætter mig slakke i opvaskeren.